Okay, så skulle vi gerne være tilbage igen, forhåbentlig. Bare med noget helt andet. Ja, næsten. Ja, noget der ikke er... Mere High Pixel Lobby Bet. Ah, så står der ikke om bag beta. VIP Adventure Time. Ja, VIP. Det har vi ikke. Skal jeg bare gå ind? Okay, nu gør den det der igen. Ind på den. Er du en af de her dyrter? Kom hen. Hey, jeg så noget gult. Er det dig? Var det dig? Ja, det var dig. Jeg så noget gult. Der er ikke nogen, der er gult i hovedet. Lad os se. Hvad skal vi så gå ind i her? 2-3-0. Hæ? Passer den ikke fint? Du sagde 2, 3, Og en 0. able to locate sign. Du Hvad sagde, snakker hvad du? sagde du? 2? 2-3-0. 2, 3, 0. 2, 3, 0. Hej Benjamin. Så tror jeg bare, vi cutter den til, der kommer nogen, så vi ikke spilder alt for meget tid. Okay, så er vi tilbage, og den er begyndt at tælle ned. Nu er vi oppe til 6 personer. Ud af et eller Kira, GL, jeg er ikke helt sikker på det alt. Ja. Hvad går det galt for dem der? 10, 9, 8 og så videre dernedad. Femi, find din le frem, nu skal der skydes. Den kommer jo frem. Nej, tag den ud af lommen. Haha. Hey, det er dig, Benjamin. Benjamin, og du sagde, at du ikke ville være med. Wow, Jesus. Der skete lige lidt lag der. Sagde jeg ikke ville være med. Jeg vil gerne kunne skyde her. Okay, det skete ikke sidst. Lol, du har 2 point. I fører jeg. Sig mig. Skyd. Okay, der er et eller andet helt galt her. Nu fører jeg så ikke mere. Jeg synes ikke, der er så mange af Okay, dem, der... hvordan filan? Den tilføjede mig lige. Så nu rammer jeg nogen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der i starten. Den ligesom ikke... Og en person? Der er der i hvert fald en person. Den ramte jeg. Jeg gibbede dem. Ikke Benjamin, det er gibbe. Ej, jeg gibbede ham. Oh, nice. Nej, jeg ramte ikke. Nogen, der har min gibbeplads. Hey! Det var ikke bare givet den. Hey, nu er det mig, der fører. Jeg synes, jeg førte i starten. Ja. Lige det første... Au! Ja, du kom under min giveplads. Jeg synes, jeg rammer godt her. Killing strike! Synes ikke, jeg skal stå deroppe hele tiden. Og hvad får jeg ud af det? Jeg skud lige røv. Vent, nu er jeg heroppe igen, lol. Du er ikke gang til at gå herop, baby. Jeg kommer bare herop. Ja, der havde jeg så lidt lag der. Ja, farvel, dude. Der kom en efter, som jeg også bare gibbede. 14 allerede. Så flytter du dig. Fik han mig, eller du fik mig? Okay. Vil mig lægge de ud, eller bare stå stille? Han stod bare stille i hvert fald. Jeg kunne keep ham. Det er ikke fair, når jeg skyder på hinanden. Jo det er. Det er spillets regler. Og så stopper han med at gå. I retning, den kom fra. Jeg kan se de der, det der skud, der kom fra en retning herovre, baby. Kommer garanteret rundt om hjørnet igen. Overhovedet ikke. Det kunne ligne dig.
Eller herover. Som vi sagde rundt om hjørnet. Træ er gået ud. Bonton 17. Wow. Lol, ham der kom ind igen. Det ser ud som om man godt kan join igen. Når man, så længe man står på listen, stille. Kan komme ind igen. Wow! Hvor kommer de fra? Au! Det var ikke gang dig. Hold, jeg blev skudt af den anden i samme øjeblik. Yes. Jeg ved jo, hvor jeg skal sikre for at skyde dig, der står deroppe, jo. Hvem siger, at jeg står deroppe nu? Det var i hvert fald lige før. Det var ikke mig. Det var dig. Du gibbede mig. Ups. Hvad? Jeg skød bare, jeg ramte dig. Nu vinder. Jeg skød bare ud random og sammen af dig. Ja. Må jeg ikke lige få et point mere? Jeg ligger der nummer 3. Ja. Nogle af de andre, der gik ud undervejs. Ja, ja, der ligger over, der gik ud undervejs. Og ham ned under. Ja, den nederste. Han er bare. Han er nede. Prøv at se, han kom ind igen, altså. Åh. Oh. Meget bedre. Næsten 500 af de her penge-ting. Alt det her, det er bare så dyrt. Hvor ser jeg nu pengene der? 43. Hvor er du henne? Ah, shit! Hvorfor ikke stå der? Hvorfor ikke? Jeg glemmer bare. Lost World var vi lige inde i. Hæ? Jeg skulle lige så sige, men det der... Nej. Okay, jeg tror, der er mange, der spiller Lost World, siden der er så mange gange. Ikke? Hvor blev det af? Okay, det der er ikke dig. Ja, her! Se, det er også gul hår. Men det er ikke dig. Hvad nummer skal vi tage? Tja, det er et godt spørgsmål. Hvorfor ikke bare tage 160? Bare for at vise banen. 160? Ja, for godt. Kommer nok ikke til at spille en hel bane igennem her. Jeg står herovre! Huha. Ah! Kommer du ned? Ah! Vi må godt nok have fjerde på. Hvis du kan finde ud af at skrive det der, så kommer du tilbage igen. Ey, nu har jeg ikke den der kopier. Jo, det har jeg. Og hvad med Apex? Hvordan ser den ud? Den ser jo sådan her ud. Den er meget rødlig. Jeg synes jeg... Nå, ja. Jeg skal lige skynde mig. Gik du ind igen i den? Jeg kan ikke huske, hvad det var for en. 1-7-1 måske? Ja, fordi nu er jeg væk fra den. Tja, den ser nogenlunde sådan ud. Hvad gik? Hvorfor gik du ind i? Vi skal have en kamp til. Jeg kommer ikke til at være på kameraet i hvert fald. Jeg viser bare lige en bane til, hvis jeg kan finde den. Jeg ved, der er en til. Postbud, der var den. Er det ikke de fire baner, der er? Som, hvad nummer var det? Jo, hvad nummer? Det var nummer 2 nede til bunden til højre. Nummer 2? Eller ved toerne, er det ikke det? Det er til venstre, når du spawner. Hæ? Der er ja, 11. Jeg har næsten fornemmelsen, det er en af de største baner. Ja, det var den rigtige i hvert fald. Ja. Er du sikker på, at vi ikke kan nå et game til? Det kan ikke optages i hvert fald. Men jeg står på Emerald-ikonet. Og du er væk. Og det må være det for den her gang. Og jeg tror, der er en, der får et lidt varmt skørt. Noget.